binding of ice. And it's ice. It is ice. Not rapid glare. Right. So we do the pussy. Such. Okay, der er nogle forskellige karakterer, men jeg kan vælge ham her. Ja. De andre, de er lagt. De er faktisk bundet. De er fanget. Men jeg skal ikke bruge mod. Okay. Det kan du godt. Åh, men jeg kan også bare... Hvad er nemmest? Det er det... Space for item. Fordi... Men item? Det var ikke et item. Åh. Oh my god, prøv at se den måde, han går på. Han går sådan sidelæns. Det er det... Kan jeg ødelægge sten? Det er en sten. Ja. Yeah. Jeg har fået en skruet på. Nå, ja, okay. Kan vi skyde gennem stenene? Kom mit liv, deroppe. Hvad er det nu? First encounter, og jeg er næsten med dig som ready. Det er så dumt over. Ej, liv. Okay, hvor mange liv starter jeg på? Det her bruger jeg mig ikke om. Jeg er lige kommet ind i spillet. Ja, og du kiggede ikke på verden. Vent, at hvor? Nå, op i venstre hjørne, okay. Vent, var der et skelet der allerede på vej? Så ja. Vidste, det var lige boss. Hvad gør de? Hvad gør de? Det skal jeg lige tænke. Hvad gør denne her? Den gør det mere range. Så nu kan jeg skyde længere. Ja. Nice. Ikke fordi det er en vægter, der er alt for meget nu, når du kan det noget ramme. Nå, men det skal jeg jo lære, Niklas. Jeg skal have fat i nogle bomber. Jeg vil gerne... Nej, jeg har en bombe. Yeah! Flere pæt. Se. Hvor her? Hey. Hey. Det går en post med Alexander. Nej. Det her skal nok blive sjovt. Tingene bliver svære. Jo. Det er en rosten. En rosten? Den der har jeg lidt rosten, der er noget. Hvor? Har den en rus? Ja. Oh! Okay. Der er en lille mini. Ew. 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 Ew! Det er ikke helt ærligt. Nej, men de er ulækre. Det er der om, der er låst af et shop. Den der er fin. Og jeg kan prøve at begynde den der til sig. Så hvad var det, du sagde med den låste dør? Et shop. Den vil du ikke ind i. Okay, går du ind i den? Nej. Du burde måske ikke gøre det. Du må have åbnet. Shoppen? Ja. Og nu kan du fortryde, at du åbnede den der, fordi der var en god item i. Og det hedder en blå hjert. Og du har ikke nogen penge. Sluk ilden. Hvorfor jeg? Okay. Men jeg kan få en stige. Hvad skulle jeg få en stige til? Mm. Undskyld mig. Jeg kan ikke huske, hvad det er. De her spil er lidt... Åh, jeg er stenlader, der går over gaps. Hey, der er noget her, som jeg ikke har kigget efter. Jeg prøver lige at nikke over lidt. Min første nogensinde item. En companion. Sister Maggie. Hun skyder. Hun skyder med mig. Hvad andet skud skyder hun? Nice. Så nu har jeg lort. Og destroy the shit. Ja. Yes. Nice. Look at the good items. There's also the shit there. Oh, look at all this shit. Wow. What? Yeah, så er der her. Forhåbentlig får du en bombe. Ja, forhåbentlig. Du må bare kunne tage på piller åbenbart. Ja. En coin. Hvor mange har jeg? Kun én. Hvad kan jeg få for én coin der? En. Nå. Hvis du har dobbelt steam cell, så kunne du få alt til. Der er kun ét rum, jeg kan være i nu. Ja, det er sjovt. Tak. Oh. You, Larry! At least it's not Jerry Lunier. Go away! Jo, men deler vi ikke samme mængde skade egentlig? Nej, så må jeg godt companion, det kan jeg samme skade.
Bare shoot. Åh, oh, shit, det går direkte ind på dig. Ew, det spiser lorten. Det kan så ikke være godt. Fjern lorten. Nej, den hitter ikke. Nå. No. Nej. Hey. Det der er bare godt, det er, at det er ikke lort til dig, så... Jeg kan helt... Jeg kan med uheld komme til at skide dig, fordi han er ret hård. Woo! Jeg kan have den der hacker. Okay. Du har fået 10'er så. Hvorfor har jeg stakket den ind i hovedet? Ja, ja. Kom bare. Ew. Jamen, så skyder du hurtigere. Okay, så jeg skyder hurtigere nu, og det samme gør søst. Nej, jeg gør. Så. Hun vil altid være den samme. Okay. Hold. Ned i hullet. Åh, oh, okay. Yeah. Fall damage. That's a lot of fall damage. Til venstre. Gud, du har været heldig med dine pæler. Hey, got one. I got number two. Yes. Yeah, det er nice. Hvor? Number two er nice. Ah. Ew, de kan hoppe over ting. Jeg går om, hvor der er det. Det er sådan, at man nu? Nå, det skal jo være. Jeg må bare prøve at få fat i en bombe. Ja. Irony. Dirt. Det er også. Okay, to bomber. Put en der. Kom så snart. Godt. Da-da-da. Jo. Okay. Hvad er det i item room? Jeg vil gerne derned igen. Du har ikke brug for at bombe. Det er heller ikke særlig en god deal. Brug en bombe på at få en bombe. Hey Dan. Oh hey, speed or range. Det tror jeg er lidt, du kan få. Jo, mit ansigt er blevet mærkeligt. Hvad så godt? Nå. Det er bare mere og mere mærkeligt nu, længere jeg kommer i spillet. Ej, jeg kan vide. Hvad? Det tror jeg som om, at du forventer, at jeg siger nej. Gå ind i challenge room. Det her? Ja. Ikke sådan, ikke sådan. Når du har lige lidt nogle keys, ikke så nøgler, så kan jeg ikke. Så bare gå ud. Okay. Oh shit. Det er så jeg ikke sådan der. Åh ja, der skal en mark til. Og der er også en mark, der er der nu. Ja, skal jeg introducere dig til noget? Skal jeg se en bombe lige der? Lige her? Lige der. Og hæft, den var ikke der. Åh, det er hemmelige gange, er det ikke? Yep. Jo. Det betyder, at den kan ikke være der. Så den kan ikke godt nøje det derovre. Den kan enten være der, der, eller der. Mm. Jeg går lige op og tjekker det her rum her, om jeg ikke er deroppe. Nej, ja, der er et rum der. Okay, det er combat. Okay, jeg synes, at det er en lille tid. Let me go. Jeg skal nok andre TNT. Ej, det er sgu ikke hårdt. Jeg har da fuld liv. Du fandt også en fuld HP. Som så, det er ikke alt for jeg tror, jeg begynder at blive bedre til at aim. Det er jeg ikke sikker. Miniboss? Åh, oh, det er ked af det. Jeg har næsten ikke lyst til at slå mere. Det er svag form med Larry? Nej. Så du siger, at den kan være forskellige steder her? Det kan være under, der er til den, som der. Eller ovenover? Ja, det er... Usikker, der. Men jeg vil... Den var ikke der, egentlig. Nej, den var ikke det. Den var... Vi tjekker aldrig op. Nå. Så den her vej, det er godt. Ej! Ej, nej. Vent! Forsvinder min gang bare? Ja. Nej! Kan jeg komme derind igen? Ja. Okay. Jeg er ked af at bare give. Du kan bruge dine penge på den der.
hvor der vil være forskellige ting. Skal jeg skyde ting. Ham der? Nej, du kan eksplodere ham, men du har ikke nogen bomber. Jeg brugte min for at gå ud igen. Wow, deal. Du fik ændret. Du er tæt på at få en bombe. Ja, giv mig noget fedt. Intet. Okay, ved du hvad, jeg hader at gamble. Lad os bare gå videre. Gambling is not the fun. It is very much non-addicting. Non-addicting. Vi kan ikke åbne nogen af dem. Åh, ja. Kan man få noget af det, ikke? Ja, det er meget godt. Oh, guys. Hvem er du? Gemini. Gemini. Ew, de samler noget. Ew. Hvorfor flyver den ene? Det ved jeg ikke. Game logic. Det kan jeg godt se. Jamen, det var da ikke den ene. Men den ene kun. Ja, det er det. Hvor er det, jeg er i ferie? Ja. Shit, den rød nu. Det er Angie. At me. Oh no. Forsvind. Hvad fanden? Parkour. Jeg kan ikke spejle. In the basement. Nå, jeg går på mad. Og ja, en ting. Hvis du ikke tager noget damage. Dessert. Hvis du ikke tager noget damage igennem hele floren. Noget red damage, så er det, at du kan få en høj chance på at få noget, der hedder en double deal eller en angel deal. Åh, det er godt. Jeg tror, at en er bedre. Det er hvor? Bedre. Det... Åh, det er ledet. Okay. Åh, fuck. The possibilities! Not great. This could be... Left is always right. Yeah. Oh no! Left wasn't right! This isn't right at all! I need to go more left. Ew. No, keys. Keys is key. Yeah, that's all. Oh, they might be. Nice! Left. Wow. Well, fun, the challenge. Yes. Nice. Yes. Let's go. Let's go, Bowie. Challenge room. The bucket then. Do you know what I said? Nah, it killed him. Down. Hey, shop. Put your gun down. Du kan måske finde et soul heart derinde. Er det godt? Ja. Du har 3 nøgler, så du kan godt. Jeg kan få min nøgle igen. Får... Jeg siger bare... Mappet er dårligt, det udfylder bare den samme. Det er faktisk lige praktisk. Hvad gør det? Ja, det gør til, at det er lettere for dig at finde den ting. Så ej, så muligt, så bruger det også noget der. Nå. Trist, at jeg bare ikke... Sådan. Jeg kan få noget for penge. Ja, præcis. Du kan også bruge en færdig event på det. Ja, hvis nu jeg ikke kan bruge for det. Ja. Op. Up. Down. Oh, shhh. Jeg skulle ikke have fjernet mine hænder på tastaturet. Game regel nummer 1. Op. Det er magician. Only shots. Good. Nej, ikke one. Hvad gør den? Er det... Ja, den gør lige en angreb på. Den gør til at kunne skyde folk med på arm. Wow! Men kun for en limited time, tror jeg. Det kan jeg være et godt måde. Åh, pas over. Tak for advarelsen. Og de sorte. Jeg når ikke der egentlig mange... Ja, okay. Nej, ikke stå overfor, hvis jeg var. Det bliver heller ikke. Holy fuck, de eksploderer meget. Nice. Det er godt. Nu stopper vi på en boss room. Det er også, hvor man både venstre og højre var den samme måde. Nå, ja, faktisk var det. Ew, den var ved at bombe sig tilbage. Ja. Det var næsten bambusen. Nej, nu skulle vi gå ind i et item.
Oh, more drugs. Drugs. Speed and damage to Ganon and the monster. Hey, there's a Kenwaiba's name thing. Oh, Jesus Christ. Yeah! Let's go! Oh, I mean, Hestial Ambulance did us. This is fine. That's all. This is the most twisting game ever. Der er stadig et rum herhen, jeg ikke har kunnet hen på. Ja. Det ved jeg ikke. Oh, this is just sad. I can do something. Yeah, sorry. Nej, du kan godt kigge med på Hank, man. Ja. Safety rails on this thing. Jeg tror, jeg har det hele. Ja. Jeg kunne gå hen og købe noget. Åh, okay, men kom. Den skal ikke gå. Rørte jeg hoppe direkte ned i øjnene, når du kommer der ind. Åh, Gertie. Smiley. Ja, Gertie. Altså, det er magician. Oh, ja. Yeah. Only shot. Okay, I missed the boss after him. Okay. Uden at dø, så han heals. Og ja, det stod af de der tændpakker til først. Fordi jeg havde det kunne komme til at det. God idé. Au. Jeg tror simpelthen, at du behøver ikke at ændre op. Jeg bare beskylder, at du kan heal til. Jeg vil ikke have sådan, at dem der er rimelige i bomber også. Ja, måske. No! You are dead! Wait, do I lose everything though? Ja. Yeah. Oh, er jeg tilbage i? Ja. Så i det allerførste del af det hele? Wrong name, seriously. Does this make me a god? Oh. Oh, the chariot. Are they good? They got a good. No, too. If I like to. Shit, forget it, guys. Bare løb lige øje. Nå, det er kun en... Bla... Oh, no. Og jeg har ikke... Det er derfor, der var så mange fluer. Og jeg har ikke langdistancevåben. I det mindste er ham her ikke hurtig. Så det er så altid. Ja, men det fluer. Og så var der mange fluer. Lad være med at samle på fluer. Oh nej. Don't corner me. Så lad være. Just stop it. Nej, vent. Jeg har mistet mit blå liv. Ja. Hvorfor? Det er altså damage, Jonas. Jeg troede, jeg ville have den for evigt-agtigt, som et ekstra plads. Nej, det er ikke plads, det er bare...
Okay. Oh, did you use a Mishkal? Okay. Yeah, then that's everything that I'm doing, but I actually for the first so the valley is in there too. Yeah, so Michael. Yeah, come on. Hello. Hvornår får jeg flere kort igen? No. 6 rooms. 6 rooms? Tag den og lipstick der, mand. Lipstick. Ah. Er det... Roller Bobby. Er det en god en? Er det ikke en minion mere? Jo. Der hjælper mig med noget. Brother Bobby. Hey, han gør præcis det samme. Yep. Så jeg skal bare bruge den her. Ah, Larry Union. Og det ham kan jeg jo sagtens. Okay! undskyld Larry, men jeg tror, jeg tror du bruger en dunk. Sådan rimelig hårdt. Klips med at read, holy shit. Nice. Jeg tror, han blev til meget intet. Rigtig meget ingenting. Jeg tror, han blev til mange af ting. Men spiser den sin egen lort? Nej, for ikke. Men det ligger bare meget lort, og så går den ned i, og så går den der lidt lort. Oh. Yes. Det er godt, okay. Du får mere magt liv. Woo! Ja, det er det. Og det er kun positivt, ikke? Der er kun en af dem, der er negativ. Og det er ikke den. Det er ikke den, der. Okay. The virus. Poison touch. Når han ikke engang kommer imod dig, så bare kan han se, at han går ud af vejen. Åh, oh, den er glad! Når han ikke engang har chance, så går ud af vejen, eller, så kan han se, at han får en sok ud af vejen. Og det er E. Ja. Boom! Bada boom! Jeg bare lige der er til Maggot. Jeg giver dem. Nej, det er hårdt. Hey, hvis du er heldig, så kan du... Jeg har ikke flere bomber! Oh no! Shit up. Even more useless, yes! Hey, hvis han damager, så prøver du med her. Så du tror, han tager to... eller et lille hjerte? Den finder jeg. Shit. Nej! Ah, jeg så den ikke. Og nu dør jeg i hvert fald, hvis han rammer mig. Skal jeg replay hele section? Nu kan du shoot the whoop. Shoot the whoop? Laser. En bon. Åh, jeg kender den meme. Det er sådan en sort kugle med sådan et ansigt på, og så... Det er så gammel en meme. Åh, monster. Du skyder. Åh. Jeg troede bare, jeg klikkede den, og så gik den i gang og stødte den. Nej. Hvad tror du, det her er et værd spil? Yeah. Okay, næste. Man skal lige prøve alting én gang, og så kan man lære alting. You learn from your bad mistakes. I det mindste, så muterer han ikke til flere base. Ja, det er egentlig lige små ting, jeg ikke gør. Jeg får åbne på en monster og slå. Men så kan du være fedt af. Jeg får måske lidt drift, ikke? Only body. Men jeg havde en laserbeam! Ja. Der er også noget der.
Fuck, man. Det er det. Ah! Jeg tror, du var død. Jeg tror, du lavede din dem. Hey, Max. Og det healer dig også op til Max. Liv. Så det her. Tag den. Åh, nej, den healer kun lige af det blev røg, men... Og der er boom. Health. Drops. Balls of... Dit heldige svin! Jeg har fået to af de der ting derop. Nice! Aha! Hvad fanden er dit her? Åh, oh, blot! Halløj! Åh! Oh, fuck! Han kan det da. He knows some shit! Oh god! I læser han. Han er noget af en vild dude. Jeg har aldrig nogensinde set, hvad han... Jeg er udkommet bare på instinkt, men jeg ved ikke, hvad der sker, hvad der sker. Ja, same. Ikke så endeligt! Jeg er så stille, så skal jeg være bange. Jeg er bange hele tiden. Ah, yes. My weakness. I am always scared. No, this is my strength. I am always... Die now! Now you die! Dead you are! Snake. Noodle worm? Måske. Wow, det her kommer til at være sygt. Det er jo junior. Det er mere som højst. Jeg synes det er... Nå, det er kun ét skud, den sender. Okay. Ja, hvis du myrder den ene på ét skud. Ah, shit. Åh, det var meget tæt på. Shubidi whoopidi. Shubidi whoopidi. Whoopidi. Ah, like. None of them, right? No. No. Aha, die, you will. Devil. Wooden spoon. You have fun, devil, dear. Ooh. God damn. Men mister ikke liv af det? Nej, du mister ikke liv at gå ind i en devil, det kan du. Åh, den der. Gav os fucking back to sindssyg. Åh, ja, det har jeg set. Har du lyst til at gå til venstre? Den der? Ja. Eve. Dear Diary, today I died. I was killed by this thing in some basement. Yes, main menu. Men, så jeg mister alt det, jeg mister også den. Ting, at jeg glemte, at i original Isaac, så er det, man skal have røde liv. Men du har aldrig været ny karakter. Ja, vi har fundet a curse. Det går jeg. Stop. Okay, vi lader os prøve igen. Til venstre. Eve, vent, speed, attack and health, altså. Horror of battle rock. Vent, hvilken en skal jeg tage? Form Vector. Nå, okay. Let's go. Det er en god karakter. Så hvis nok er Samson. Vi kunne faktisk sådan du har lave... Et vi kan lave den første video som det her nu. Og så cut til den næste video. Men det er det her, vi kommer til at spille med her. Her. Du starter ikke med nogen items, men når du kommer ned på et halvt liv, så går du... Extreme high damage. Nice. Det vil være sjovt at se med til næste video, ikke? Ja? Nej, no, vi kan... Clipband og suck ass. Men hvad skal vi så gøre, fordi det her er ved at være rigtig langt. Jo, det her er den første episode. Nice. Så yeah. Tak for at I så med. Husk at subscribe. Ses næste episode. Lovet.